Ej, jeg kan overhovedet ikke huske, hvordan en hestehoved ser ud, Kåre. Bare kig i spejlet. Hvad så det alt sammen? Det er Kobe til Sasaki her, og vi er tilbage med noget mere Build Battle inden fra Hypixel. Vi skal bygge en indhjørning, Kåre. Nej, vi skal bygge... Hvad vil du gerne bygge? Star Wars, er vi gode til det? Det bliver vi nok nødt til. Nej, Unicorn. Unicorn, okay, vi tager indhjørning. Okay, den skal være hvid og hesteagtig. Ja, og så skal den bruge et regnbuer. Gør den det? Er det en indhjørning? Nej, vent, det... Hvorfor er det, jeg ikke kan finde noget at sige indhjørning? Hvorfor er der en eller anden gut hen over mit hoved? Hest med horn. Er det? Der er nogen, der holder øje med dig, Kåre. Du har en lille hemmelig beundrer. Nå, nå. Okay, den er hård, ikke? Jo. Okay, skal den gå på jorden? Den skal gå på en regnbue, ikke? Jo. Skal jeg lave regnbuen? Jeg laver ikke særlig tit regnbuer, hvis jeg skal være helt ærlig. Det gør jeg heller ikke. Der skal være... bare tage en masse sådan pangefarver i sådan lidt forskellige farver. Hvordan... skal regnbuen så være under den her? Er der gul i en regnbue? Ja, ja. Kan du ikke lave der glas? Det ser pænere ud, Kåre. Ved du hvad? Du har ret. Ja, for søren. Og så ser gulvet, det laver vi det der med skyerne igen, fordi den er meget højt op, den her indgjørning. Ja, selvfølgelig. Altid. Altså, det er... Den er ikke god, den jeg har bygget her. Jo. Okay, den skal lige have bøjet nogle af benene, fordi så ligner det, den er i bevægelse. Ja. Den her skal gå en frem. Prøv at høre, det behøver ikke være godt for at vinde. Den skal bare have en, du ved, en enis. Hvad vil det? Så skal vi nok vinde. Okay, så den skal have lidt en mave, ikke? Den skal være lidt tyk, fordi tykke ting, det er lidt cute. Ja, ja, det er cute. Cute! Det er måden, den vinder på. Du står i vejen. Ej, okay. Jeg er rolig nu. Jeg skal nok lade være med at blive sur og sådan noget der, fordi at du gør virkelig dit bedste. Du kan ikke gøre for, at det er et umuligt opgave, vi satte ud på. Tak. Selvom at det var dig, der sagde, at vi skulle stemme på indgjørning. Vi fik så ikke stemt alligevel, men... Noget, vi kan stemme? Nej, jeg gjorde ikke. Nå, er det dig, der skal stemme? Kan jeg ikke stemme? Jo, du stemte nok, men... Nå, nej, jeg nåede heller ikke at stemme. Jeg tænkte, det klarer du. Jo, men det fik jeg ikke gjort, fordi at, jeg var i tvivl om, hvad jeg skulle stemme på. Jeg ville ikke stemme på noget forkert. Den ligner lidt for meget en robot med de her ben, men... Altså, nu skal vi lige... jeg giver den en hale. Hvordan skal halen se ud på en hest? Den går... Se, det er et rigtig, rigtig godt spørgsmål. Jeg tænker umiddelbart, at regnbuen er ved at være færdig, og jeg bliver nødt til at satse på at få styr på jorden også. Ej, jeg kan overhovedet ikke huske, hvordan en hestehoved ser ud, Kåre. Bare kig i spejlet. vi har tabt for mange Build Battle Games. Nu, det jeg gør nu, det er ikke noget, man må gøre derhjemme. Men jeg snyder lige. No, don't cheat. Hvor jeg sidder med min telefon også, og så nu googler jeg indgjørning. Nice. Jeg har lige snydt. Jeg synes, du gør det godt. Men jeg tror, nej, hvor er den tyk. Men jeg tror altså heller ikke, det er ulovligt at bruge Google og sådan noget der. Må man godt det? Ja, hvorfor skulle man ikke måtte det? Det er bare snyd. Det er da ikke snyd, at du henter inspiration udefra. Nej, det er du faktisk ret. Det er jo ikke alle, der lige præcis ved, hvordan en dværg-chihuahua ser ud eller et eller andet. Så bliver man nødt til at hente inspiration. Ej, den er så god, den her nu. Kan du se det? Det er hornet, jeg lige har fået lavet der. Nej, den er rigtig... Det er sådan Pegasus. Var Pegasus en enhjørning? Ja. Og hvis det ikke var det, er du klar over, hvor mange kommentarer vi får nu. Jeg tror også, vi får en del kommentarer om, at en regnbue ikke indeholder grøn eller et eller andet. Der er altså et eller andet helt galt med den her krop her. Det er som om, den er for langt til det her hoved måske. Det kan være, det er det, der er galt. Der er et eller andet, der er helt galt. Den skal øjne i hvert fald. Jeg er i hvert fald rigtig glad for, at du påtog dig opgaven at bygge en enhjørning. Prøv at kunne have jeg klaret det meget godt sådan der. Jeg tror ikke, den er ikke helt tyk nok. Nu kommer øjnene. Skal du have hjælp med noget, eller? Altså... Ja... Yeah. Hvis man ser den foran, så ligner det skelettet af en retarderet, hvad hedder det, elefant. Jamen, det er fordi en hest, den har sådan en snude jo. Ja. Men den har den her indgjørning ikke. Hvad farve skal vi lave snuden? Den laver vi... Brun, ligesom hovene. Jeg er ikke sikker på det, det var smart. Hvilket? Ja, prøv at se, hvad jeg har lavet. Jeg har givet den et chokoladeansigt. Ja, chokolademus.
Jeg tror så bare, vi bliver nødt til at give den sådan en der. Det er mund. Nej. Så har den en klam næse. Det er også fordi, hornet sidder ikke... Den skal ikke sidde i panden, den skal sådan sidde heroppe. Jeg ved ikke engang, Okay, ja, det er helt skævt. Jeg tror, man skal kroppen er lidt for tynd, men ellers så er den fin. Okay, vi bare skynd dig at placere en masse blocks. Den skal blive meget tykkere, Kro. Meget tykkere? Ja, meget. Nå. Oh. Som i, altså sådan tyk, som så den bare begynder at blive cute på et tidspunkt. Så det tror jeg ikke, vi kan nå på 20 sekunder. Åh. Jeg har bare lige for markant. Ja, okay, det er... Ej, det er ikke sikkert. Blev det godt? Jeg synes stadig, der er et eller andet helt galt. Vi kan ikke finde ud af at lave ansigt på sådan en eller sådan hoved. Nej, det er der, den går galt. Kan vi ikke prøve næste gang at få et ordentligt tema, som ikke er dyr? Jo, det er rent, det er dyrene, vi finder. Nej, og så starter vi. Nej, det er ikke godt for den der. Den har tabt. Den har tabt, Kro. Nej, den er vundet. Nej, jeg har... Der er jeg så har aldrig set så meget. Ja, lige præcis. Men det er samme horn og samme ansigt. Udover det, men ikke helt dog, men tæt på. Og det er en dårligere regnbue, ikke? Jo, hvem bygger en regn... jeg fik ikke engang stemt. Jeg havde travlt med at kritisere. hvad er det? Nej. Det er et enigt tema, det vi er ude i her. Der er super altså nogen, der er givet helt op. Det er Mumibjørn. Den er med, den vinder. Okay, den får en god en. Får den det? En okay. Er den... synes du det? Ja, for den bruttede regnbuer. Den der, den er faktisk smeltet. Men den er lidt cute. Den får en poop. Ja. Så jeg kan godt lide hornet. Jeg tror også, at det er smart, det der med at lave regnbuefarvet horn. Her der mangler lidt en ingehøj. Nej, det står der. Unicorn! Nå, det er det. Perfekt. Der er altså også bare nogen, der er givet op i livet her. Ja, det er... Den pupper vi. Pupper vi langt væk, Kåre. Jeg tror ikke rigtigt, at... Nej, hvad er det med folk? Det ved jeg ikke, men jeg har givet så mange pupper her, fordi det har følt mig nødsaget til, så vi får sikkert mega dårlige karakterer nu. Nå, folk siger jo, at det ikke påvirker. Nå, det var rigtigt, det var der nogen, der sagde. Folk sagde bare, at man ikke skulle stemme. Jeg er sådan tip med. Bare lad være med at stemme, fordi når I stemmer med dårlige karakterer, giver dem stadig point. Ja, men hvis man skamer. Ikke stemmer, får de ikke okay så? Det tror jeg ikke. Der var en, der sagde sådan noget voldsomt skameagtigt, men man bare ikke skulle stemme. Nå, ja okay. Og så vandt man. Jeg ved det ikke. Giver jeg den her OK? Ej, det gør jeg ikke. Jeg giver ikke den her OK. Jeg kan godt lide ideen, men altså, den er bare... Jeg ved ikke engang, hvad er det her? Der er nogen, der er begyndt på et pixel art, ikke? Jeg kan ikke se, hvad det ligner. Selv, jeg har prøvet at dreje rundt mange gange. Jamen, jeg har... Vi vandt! Sådan, Kova! Vi er tilbage! Det er vildt, det der. Hvor mange point også? Med... 73 point. 4 point. Nå, ja, ja. Wow, what? En god start, det der. Rigtig grimt ansigt. Havde ansigtet bare været bedre, ikke? Havde jeg bare kunne lave den snude der, eller hvad det sådan noget hedder på en hest, så havde den altså blevet... Jeg tror, det var en trøne. Nej, det er på en gris. Så er det også det på en hest. Se, det klipper jeg ud. Stærkt. Hvad skal vi stemme på, Kobe? Parkour. Nej. Der er en golem. Pizza, er det spændende? Pizza. Med pizza godt, det var kedeligt. Jeg stemmer så på golem, fordi der kan vi lave nogle ret spændende golems, Kobe. Ja, men den har fået... Ja, vi skal lave en pizza. Ja, men du kunne godt have stemt på golem. Du kunne godt have bakket mig op, også selvom det måske ikke var vejen frem, så kunne du da godt lige have, have hjulpet mig. Jeg stemte på det, jeg ligesom følte for, og det var en pizza, så jeg kunne faktisk godt spise noget pizza nu, hvor vi snakker pizza. Og det er derfor, vi ikke sidder og spiller der på toppen af mavekoret. Har du lige spist? Nej, jeg er også mega sulten. Kan det her være skorpen? Eller den er for... Nej, det er en fin skorpe, men skal vi lave den rund? Plejer pizza ikke at være rund? Jo, men altså, det kunne godt være, det var sådan et stykke af en pizza. Pizza det kan slice, vi også. Om man vil. Nej, men vi kan godt begge dele. Pizzaslice.dk. Dejlig menneske. Hvordan tre. Laver vi cirklen? Nej, ikke tre, det bliver så flot. Og så to, og så en. Og så to. To, en. Og en, to, tre, og så fem. Okay, hvis vi bare mødes på et tidspunkt. Det har vi gjort her. Ja, er det ikke? jeg tænker lige, om den er helt skæv. Den er ikke god, den er god. Den er bare ikke rund. nej, men altså, den er sådan en pizzaform. Og... Sådan, Hvad skal der være på vores pizza? Fordi når du bestiller pizza, hvad skal der så være på? Så skal det være... Lige pizza, der tager jeg sådan lidt forskelligt, faktisk. vi kan ikke bare sætte lidt forskelligt. Så sige hvad? Jamen, altså, jeg er den meget kedelige type. Jeg bestiller altid skinkeost, og nogle gange pepperoni, hvis det er, det er nemmere. Jamen, prøv at høre. Jeg plejer at bestille sådan, så der vi vælger noget forskelligt herhjemme. Sådan, så der vi kan bytte stykker på tværs, ikke? Ej, vi er ikke sådan en type familie, vel?
Jo, vi er der. Ej. Ej. Er det da også helt fucked? Jamen, men omvendt, det er også meget lækkert, fordi så... fordi der er de der salat... Ikke? Jo. De smager nemlig rigtig godt, men kun et par stykker, der kan man ikke spise en hel af. Der er det altså meget godt at have nogen at dele med. Men ellers sådan, spiser der bare sin egen. Det er sådan, så man ikke når at blive træt af noget, sådan så man ligesom også prøver lidt forskelligt. Skal vi have tun på, Grova? Kan du, spise pizza med tun på? Nej. Jeg sætter en tun ovenpå. Tror du, vi bliver våget puk på det? Hvorfor tun? Fordi det er en fisk. Men det der, det er en ansjos. Nej, men det er en sardin også. Jamen, det er mig, der løg. Det er ikke en tun. Det kan du tydeligt se, når de... Jamen... Men hvad skal der være inde imellem som fyld på pizzaen? Kan vi ikke bare, når vi kan ændre gulvet? Jo, det kan vi godt, men nej, så skal vi ændre det udenom. Nej, det gør vi ikke, fordi så ligner det, der er pizza over hele gulvet. Jamen, det er også det. Pas. Og det, jeg tænker, det her det er et mindre område at skulle fjerne end det udenom. Bare fjerne alt andet og sætte træ igen. Er du lidt dumt? Mange, der kommer til at lave en pizza, der ligner vores. Det tror jeg ikke, fordi jeg tror, vores bliver 3D, og de andres bliver kun 2D. Har ingen idé, men det tror jeg heller ikke. Jeg tror, vi skal have sådan et... vi skal lave en pizza, mand. Vi bliver nødt til at have en italiener med en hat. Ellers så vinder vi ikke. Jo, jeg ringer lige til min sædvanlige italienske personudlejning. Hvad hedder han? Han hedder Pablo. Dejlig mand. Nej. Rigtig italiensk spansk navn. Er det ikke italiensk? Han hedder Pablo. Det kan du godt bilde mig ind, for jeg ved ingenting om ingenting, Kåre. Det er jo mange ting om ingenting. Ja. Okay, han har et han har italienske farver, så det er grøn og grøn og rød og hvid, ikke? Jo, stærkt. Det var godt, jeg lige havde styr på det. Nu skal jeg se. Hvad vil jeg putte på en pizza? Hvad kan man kan putte rucola salat på en pizza. Det er altså godt. Nej, det er virkelig. Jo. Min lille søster gør det, og jeg hader hende for det. Hvorfor? Fordi der skal ikke være, altså, rucola-salat på en pizza. Med pesto også, ikke? Ej, nu må du falde om og dø. Altså, det... det er en død søn at putte det. Og også fordi, at når der så endelig er det der rucola, det er ikke fordi, der bare er, som jeg laver det lige nu, hvor der ligger lidt sådan... Nej, det er massivt nærmest. Det er et kæmpe lag, du skal kæmpe dig ned igennem. Du har et minut. Skal jeg hjælpe dig med ham? Nej, jeg har ham. Okay. Der skal være noget mere på pizzaen. Vi skal lige have nogle... Lav en pizzaskær, der skærer pizzaen ud. Der skal være oliven på. Nej, jeg hader, når de putter oliven. Ja, det skal man heller ikke. Oliven er jo... Der skal også være bacon på. Det er vigtigt, Grove. Ellers så vinder vi ikke. Hvad ligner mest bacon? Det skal du ikke svare på. Byg nu i italieneren. Du har 13 sekunder. Du når ikke at lave ham. Han har ikke nogen arme. Nej, det er også derfor, du skulle have lavet en pizzaskær, jo. Grove, jeg ved godt, at italiener har monobryn, så han har ikke nogen øjne. Nej, vi når ikke. Jeg når ikke at lave armene. Ej, det er så tæt på. Hvis jeg bare havde noget at lave det, så ser det okay ud. Ligner det her ikke bare gul vandmelon? Jeg ville godt kunne se det her med en pizza. Jeg synes faktisk, den er meget pæn. Jeg kan den okay. Bare, den er også bare meget lille. Det her, det er til gengæld rette dårligt. Så der skal vi en super poop. Jeg gav den mig poop. Jeg er stadig bange for at få minuspenge. Jeg ved ikke, hvordan det fungerer. Jeg tør ikke stole på én kommentar, når jeg har fået at vide hele mit Minecraft-liv, at det giver minuspenge og stemme. Jamen, jeg stoler ikke på nogen. Nej, jeg glemte at stemme. Jeg ved ikke, hvad det her er. Det er pizza. Der er blevet puttet grønne ting på. Han har ordentligt kommet lige skrevet det, hvis det er, du er i tvivl. Nej, han har. Han har skrevet pizza. Jeg kan have dårlig karakter, fordi han har skrevet det. Det kan jeg altså ikke lide. Den er meget pæn. Det er en tallerken, der er et stykke taget ud på pizzaen. Her på carpet. Det er faktisk meget smart. Det der laver han over i... Han er cool. Det der har han en chef. Det er en italiener, det der. Nej, han er for gråhåret. Men den er for good alligevel. Nej, det er sådan en gammel italiener. Nej, det kan godt være, han ikke er italiener. Gammel. Den får altså også good. Ej, hvorfor er det ikke en anden good? Den her havde jeg kun givet brug. Ja, den er også. Den er bedre end vores. Altså, jeg skulle også have givet den bedre. Nå. Det er en mærkelig står pizza. Står der, det er... Jeg kan ikke lide ham der, fordi jeg sådan vel en italiensk tjener ikke se ud i... Man har ikke mohawk. Ej. Okay, det er altså et cool nok stykke pizza. Ja, det er men, faktisk... Men pizzastykket passer ikke til resten af pizzaen, men fuck nej, det er rent nok. Det er også mere en tærte dernede der. Se, den kunne virkelig have været god. Har vi bare haft en ordentlig kokkehat på ham der? Eller øjne. Har han lige været blevet bygget færdig? Ej, den havde været god. Vi blev nummer to! Prøv at, havde vi fået bygget ham der færdig, ikke på? Så havde vi vundet. Der havde været rigtig god stats. Ej, det er også...
Jeg er helt tilfreds med en anden plads. Jeg synes også, det er okay. Det er faktisk umiddelbart det bedste billede, vi har lavet i lang tid. På trods af, at vi ikke nåede at lave det færdigt. Jeg synes faktisk, vi kunne være tilfredse. Altså. Havde potentiale til at kunne lave den rigtig god. Hvis vi nu lige havde haft 10 minutter mere, ikke? Så havde vi nok kedet os rimelig meget. Men så er det nok... Er du sindssygt italiener, det har været? Ja, så har det altså været ned til mindste detalje. Der er en Mariehøn. Den er meget cute. En lille ladybug. Nej, okay, venlig. Hvad vil vi gerne bygge? Godzilla? Motorvehicle. Det er en slange eller en økse. Jeg skynder mig at stemme. Jeg ved ikke. Hvorfor er det, jeg aldrig når stemme, Kroa? Ja, vi skal bygge en slange. Jeg tænker, den skal være grøn, ikke? Vi kan bygge en vandslange. Nej, okay. Vi er altså ikke, fordi... Det er en dårlig... Jeg tror ikke nødvendigvis, at... Watersnake, det er også dårligt oversat. Jamen, jeg tror heller ikke, folk i udlandet kalder det en slange. Nej, cool. Så det gør vi ikke. Vi bygger en ordentlig slange. Så er vi færdige. Okay. Det allerførste, jeg tænker på, når jeg tænker slangen, det er sådan en flod, hvor der er sådan en kæmpe stor anaconda. Ja, jeg er færdig. Nej, der er ingen, der gjorde sig umage, jo. Og vi bygger sådan en virkelig ulækker, kæmpe slange. Jeg var meget tæt på at træde på en slange på et tidspunkt. Ja, den skal herinde, men de sidder ikke længere tilbage. Nej. Jeg tror sådan, de sidder... Jo, for det skal være sådan en... Vi skal også gøre det mere aflangt, det overhovedet her. Men det skal være sådan cute. Nej, den skal ikke være cute. Den skal være meget ulækker, den her. Vi går efter meget ulækker effekten lige nu. Se, så det er tunge. Det er en bedre hund, end den hund, vi lavede. Det her, det ville være et perfekt hundehoved, faktisk. På sådan en labrador. Jamen, øjnene sidder også inde. Du skal tænke på, at en slange ser rigtig dårligt, så den har meget, meget små øjne. Yeah. Det er rigtigt, Grover. Det er faktisk, det er... Der lærte man lige noget nyt her. Okay, men hvordan skal vi... Og lugter med tungen og alt muligt. Det ved man om slanger. Men så skal det vel være sådan en her tunge, der ligesom splitter? Ja, det ved jeg godt. Men ja, lige præcis. Så de bander, jeg lige har brugt tid og energi på at lave, de skal aldrig bruges? Nej, de er voldsomt dårlige. Ja, det er hovedet, og så skal den bare være kæmpe tyk. Men skal den være brun hele vejen, eller grøn? Den skal være, nej, den skal være grøn. Det er bare hovedet, der er en anden farve. Okay. Sådan er det med slanger. De har sådan en anden farve hovedet. Den her har. Nu har den i hvert fald. Den skal bare være møgtyk og ulækker, den her. Og så skal den sådan sno sig. Okay, skal vi lige prøve at lave en outline på, hvordan den skal sno sig? Ja, men skal den ikke prøve? Altså, de kan godt lide sådan at sno sig sådan... Jamen, sådan her. Hvis det ikke giver mening. Ja, det er fint. Den skal bare fylde meget mere grå. Den skal være kæmpe grande. Det der er en meget lille slange. Er det nu det? Ja, det er det. Den bliver nødt til at sno sig sådan hele vejen tilbage igen. Jo, sådan jo, det er sig fint. Selv, under sig selv, over sig selv. Det skal være kæmpe! Ja, men vi har 4 minutter tilbage. Vi var rimelig... Du er helt plottet, Kova. Hvordan skal vi nå at bygge den her på 3 minutter? Ja. Kan du... Har du makro? Placer dem hurtigere og kig flok til her, Kova. Råb af blok. Der er bare skova. Panik! Jamen, jeg har det lidt på samme måde. Det er rent nok, vi når måske ikke at placere så meget her. Det er også lige meget. Bare skynd dig. Jeg prøver, skal, men du stresser mig. Jamen, bare hurtigere, Kova. De her connector ikke her. Jo, nej, det gør de. Nej, jo. Jo, jo. Måske vi skulle droppe den der snoning, den... Nej, okay, du har... Vi dropper ingenting, Kova. Vi går ikke på kompromis. Nej, det gør vi heller ikke, fordi det kan vi ikke nå. Nu prøver vi rent faktisk at bygge noget, der er stort. Og så vi skal have nogle flere farver, det når vi ikke. Faktisk, jeg har sådan holdt mange slanger og sådan noget. Nå? Altså, jeg har lige selv haft en slange, som på den måde holdt. Men bare sådan, når der vi har været ude med sådan nogle... når der vi har været i Afrika eller i Thailand eller sådan et eller andet, så er der typisk været nogle slanger alle mulige steder, som sikkert... Jeg er blevet mishandlet hele sit liv og ikke har noget gift til. Men så må man holde dem. Og der var også nogen, hvor du er fri. Jeg var faktisk meget tæt på at træde på en kobra. Ja, det lyder da fedt. Det var faktisk en lille smule bange. Jeg var bange. Vi var ude på sådan en meget, meget lille ø. Land, som blev sådan meget afsides. På sådan en lille ø, hvor der ikke var noget elektronik. Eller det var der, men der var ikke nogen biler. Meget, meget lille ø. Og der om aftenen, da det var, vi skulle gå fra vores lille hytte til der, hvor vi skulle spise aftensmad. Der lå altså lige sådan en sort omgang slange på vejen, så jeg var lige ved at træde på med mine klipklapper. Ja, okay. Det lyder da fedt. Ja, men jeg kan ikke huske, om det er den, der er giftig. Jeg tror ikke, jeg var i livsfar der. Men så mødte vi en ude, da vi var ude at snorkle, som var sådan en... det var så min mor, der gjorde det, men sådan en... sådan en gul satan, der var nede i vandet. Jeg den var mig. Der er kun 10 sekunder tilbage. Ja, men jeg prøver lige at give den noget farvekor. Men altså, vi har lukket hul. Nej, vi har ikke lukket alle hullerne. Hullerne er lukket. Sådan der. Vi kan ikke nå mere.
Og altså, er der meget pæn. Den er i hvert fald... Det er pizza! Det er pizzaslangen! Jeg giver den stadig OK. For... Nej, det giver jeg ikke. Jeg giver den poop. Ja, der kommer den min, der er bedre, og det er den her. Nej. Det er en orm. Det er super poop. Det er en blanding mellem ormen og en sommerfugl lav i en anden farve. Det tror jeg ikke engang, du kan kalde den. Det er en slange. Det vil jeg vil godt kunne se, det er en slange. Også selvom munden meget akkurat. Ej, jeg synes, den er for lille, men den får den okay, fordi den er den bedste indtil videre. Den har to... Og så du ikke ham manden? Den jo, den var cool nok. Det her ved jeg ikke. Hvad det er et slangehoved, der har røget. Det, jeg synes, det ser mærkeligt ud. Men er ikke engang blevet færdig på 5 minutter? Nej, med sådan en pixelart der. Men det har nok også været tydeligt. Den er faktisk meget pæn. Hvorfor er det altid, der skal være en mand, der er bange? Ej, det havde været godt, hvis vi lige havde haft sådan en hånd, der stak op inde ved slangen. Så havde den dræbt en mand, tror jeg. Nå ja, det havde faktisk været meget godt. Det ligner også bare orme, det her. De er for små. Nej, den er faktisk ret stor. Ah, ikke i forhold til træerne. Jo, det var den, men... Jeg hader pixelart. Super poop. Han har også bare lavet en, og så han tænkt, jeg kan lave den i en anden farve. Der den har vi vores. Så, altså, det er en sikker vinder. Ej, vi fik ikke lappet alle huller. Nej, men altså, du ved den. Den skal også ligesom have nogle huller, hvor den kan komme af med det, den afføringen. Ja, præcis. Så det er fint. Den får en okay, den her. Den ligner også... lidt en frø i ansigtet. Ja, det er faktisk sådan, rigtigt. Det er en kongekobra. Den får en gut. Jeg bliver nødt til at give den en gut, fordi den... Nej, ikke en gut, fordi den okay, er okay, for vi skal ikke tabe. Det er den brille... Åh, man kan også lave en brilleslange, Kåre. Det er også så sjovt. Den er faktisk også meget god, den her. Så er det sådan et kærlighed blandt slanger. Hvorfor ligger der... Nå, det var en slange. Jeg tror det var slangen, der havde lagt den, du ved. Den er også god. Hvorfor er det, jeg... Hvorfor har han en enis ind i munden? Hvad? Hvordan kan den vinde? Jeg ved ikke, hvordan det er. Altså, jeg synes umiddelbart, at vores slange, det var den bedste slange. Vi blev nummer 3 til gengæld. Ja, men altså, hvorfor er det, vi ikke vinder her? Vi blev 1, 2, 3. Det kan også godt være, at det var lidt for stor, at vi ikke fik den mand ind. Men havde der lige været en hånd, der stak op? Jeg vil stadig sige, at vores var faktisk udmærket. Jeg kunne også godt lide vores. Også fordi den var lidt realistisk. Men det kan godt være, at der måske er nogen, der sad derude og blev, du ved, hvis der er lige bange for slanger, så tænkte de, what, en realistisk slange og sådan noget, de slet ikke har stemme. Ja, så løb de her sådan noget der. Det er nok det. Ja, det er det. Det er 100% det. Er det er ikke fordi, at... Ej, den var faktisk god, synes jeg. Jeg synes, det er lige smule ærgerligt over. Ja. Men en ting, der er positiv, Kåre. Vi har steppet vores spidbattle game meget op i forhold til sidste episode. Ja, vi har i hvert fald klaret os meget bedre, end vi plejer. Vi har også vores kemi. Vi bygger godt, Kåre. Ja, vi kommunikerer. Næste gang, Kåre. Ja. Det bliver det vildt. Gør det det? Jeg regner med hvert fald 2 første pladser ud af 3 spil. Ja. Du tør ikke lige... Du tør ja, ikke jeg tør ikke love noget. Nå. Det må vi se på næste gang. Lige nu skal I bare have mange tak for at sidde med på den her video. Smid meget gerne like, hvis I godt kunne lide den. Håber I ser med igen næste gang. Kan I have det rigtig godt. Hej.